Hvad er din forbindelse til spejderne? Har du været spejder? Siden jeg var 8 år. Jeg er ikke holdt op endnu. Og hvordan kan det være, at du har valgt at blive så længe? Jeg synes, det er sjovt at give noget af det fra mig, som jeg har lært efterhånden. Jeg har lavet ledertræning de sidste 20 år, hvor jeg er uddannet leder. Og det, jeg synes, der er det sjoveste, det er at lege med formål. Jeg lærer folk, hvad de kan bruge lege til. Du tager spejder som begreb. Er det ikke egentlig meget barnlige sjæle, som godt kan lide at have et frirum? Nej, jeg synes, at det spejderi, som jeg praktiserer, det bygger på spejderideen, det bygger på patruljesystemet, og det er det, jeg prøver at bygge mit viceværtejob på. Jeg har 8 mand her på spejdertorvet, som jeg er boss for, og det er en patrulje, jeg har lavet, hvor alle er ligeværdige. Alle er en del af den der patrulje, og hvis der er en af dem, der mangler, så er vi ikke hele. Patruljesystemet, det er punktet, og det er det, vi har dyrket hele vejen, i modsætning til jobbersystemet, som jeg ikke bryder mig om. Så vil jeg hellere gøre noget med de mennesker, som jeg har med at gøre, og sørge for, at de mennesker, de har det godt, og at de føler, at de gør en forskel. De har indflydelse på deres egen arbejdssituation. De kan tage ansvar for jobbet, fordi de får hele jobbet. De får ikke kun en del af det. Er det det spejder sådan? Er det essensen? At man arbejder fælles, at der er et fællesskab, og man får lov til at bruge sin kompetence? Ja, det jeg synes, der er så væsentligt, hvis man prøver at kigge på det, så tror jeg ikke, at der er nogen børn i idrætsforeninger og andre ordninger, som føler, at de er uundværlige. Det eneste sted, jeg kender, hvor et barn kan føle, at de er uundværlige, det er i en patrulje i en trop. En patrulje, den består af alle de værdier, som de børn har til sammen, og selvfølgelig også alle de tilladte svagheder, som de børn har, og de er accepteret, og de er en del af et hele. Det er de ikke andre steder. Herude, så får man lyst til at blive spejder. Ja. Der er virkelig sammen, man kan virkelig også mærke det. Altså, jeg synes, det er fedt, at der bliver lavet sådan nogle lege som dem her, hvor man netop kan vælge og vrage mellem alverdens ting. Det er vel også fordi, den er så stor, ikke? At det... Ja, men den er, altså, jeg tror, vi laver de her lege, dem laver vi de der hver 5. år, og den her, den er så speciel, fordi den er dumpet ind midt i det hele. Og det er vigtigt, at de er der, fordi alle spejdere skal på et eller andet tidspunkt i deres spejdertid opleve at være på en stor lejr. Der, hvor min fordybelse den ligger jo netop i det der afprøvning af det, jeg tror på, netop patruljesystemet. Jeg afprøver mig selv hver gang, hvordan bærer jeg mig ad med at få folk til at synes, at det er tæske sjovt at være med, og at de oplever de der ting. Jamen, ved du hvad, jeg siger mange tak for vores første interview. Tak for det. God aften.